Best for soil, biologisk jorddesinfektion ved anaerobi, ASD. Praktisk information. Hvad er det, og hvordan kan du bruge det? ASD, trin for trin. Hej, jeg hedder Lendert. Jeg er forsker ved Wageningen Universitet og Forskning i Holland. Jeg vil fortælle om metoden til biologisk jorddesinfektion ved anaerobi, forkortet til ASD. I en anden Best for Soil video vil jeg fortælle dig om fordele og ulemper ved ASD. Hvad er ASD? Forkortelsen ASD betyder Anaerobic Soil Desinfestation, eller på dansk, biologisk jorddesinfektion ved anaerobi. Det er en metode, der skaber midlertidige, iltfrie forhold i det øverste jordlag. De fleste sygdomme og nematoder er ikke i stand til at overleve sådanne forhold, og vil derfor forsvinde. ASD-metoden blev udviklet i Holland og Japan og er baseret på observationer, som viste, at jordbunde, som blev oversvømmet i længere perioder, var mindre inficeret med jordbårende sygdomme eller nematoder. Denne effekt skyldes mangel på ilt i jorden. ASD er en metode, der kunstigt kan skabe disse iltfrie forhold, også i områder, der ikke er egnet til oversvømmelse. ASD er anvendelsen af 1 ton frisk plantemateriale, græs eller grøngødning per hektar per centimeter jord i dybden. Oftest er 40 tons per hektar inkorporeret i 40 cm jorddybde. Jorden skal være våd eller fugtet. Overfladen er dækket med VIF. Afhængig af målorganismen bør den være dækket i 6 uger. Grundlæggende kan enhver type af frisk plantemateriale bruges. Det kan være frisk slået græs eller rester fra nyhøstet kål. Forudsætningen er, at materialet skal være friskt, så ikke halm, slam eller kompost. Resultatet er bedst på sandede jorder. Resultater på lerede jorder er mere varierende. I ASD bliver glukosinolater ikke brugt. Der kan skaffes specialprodukter, som kan udskifte plantematerialet for at opnå mere pålidelige resultater. Disse kan især opnås på de tunge jorder. Det er meget vigtigt med en god fordeling af det organiske materiale i de øverste 20-40 cm i jorden. Jo mere findelt materialet bliver, jo lettere bliver substratet koloniseret af bakterier, og jo hurtigere vil ildudtømningen i jorden forekomme. Jordfugtigheden bør nå det maksimale af, hvad marken kan bære, før organismer nedbryder det organiske materiale og forbruger ilt. Der bliver brugt virtually impermeable film (VIF), en film, som nogen stoffer kan passere, men som hindrer tilførsel af ilt. Alle organismerne i jorden bruger ilt. Derfor vil bakterier, som er aktive i iltfrie miljøer, formere sig kraftigt og blive den primære organisme i jorden. De producerer forskellige giftige komponenter, f.eks. flygtige fedtsyre, som kontrollerer mange parasitter og sygdomme. Når der opstår huller på grund af f.eks. fugle, skal hullerne lukkes hurtigst muligt. Selvom det ikke er den nemmeste metode, er det en metode med muligheder. Se venligst video 3 for mere information om virkning, flere fordele, men også ulemper.